Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Den her video her har jeg faktisk glædet mig lidt til, for jeg har tænkt mig at kigge tilbage på sidste uges video med alt det, jeg bad om at smide nede i kommentarfeltet, så jeg glæder mig faktisk lidt til at kigge, hvad jeg har skrevet dernede. Det tænker jeg, det vil jeg tage op i den her video. Så det yeah! Det her glæder mig til. Rul introen. Jøber. Lad os tage en kigger på, hvad I har skrevet i kommentarfeltet. Jeg har simpelthen... Åh, jeg har glædet mig så meget. Jeg har faktisk glædet mig. Fordi jeg tænker, der må det virkelig være nogen efter alt det, der jeg har sagt med at skrive den i kommentarfeltet. Smid den i kommentarfeltet. Så er bare... Der må være nogen, der har skrevet noget. Og det er der faktisk. Der er hele tre personer, der har skrevet noget. Fedt. Så tager vi de tre, og så nøjes vi med det. Vi har simpelthen Niels Barke, der har skrevet til os. Og han skriver, lav de vlogs, du har lyst til, min ven. Men måske, hvis du er ude til forskellige arrangementer. Ja, Niels. Det vil jeg prøve at kigge ind i, når det her corona-halløj her sådan efterhånden er hævet op, og ikke er så omfattende, at vi ikke må være samlet særlig mange mennesker ad gang. Og Kevin, han skriver, det er Kevin Pedersen, han skriver simpelthen, Reporter Kevin til tjeneste, og Reporter Kevin tjeneste. Det gør du bare. Jeg vil meget gerne bede dig om at smide et eller andet sted. Ja, du kan faktisk benytte dig af min mail, der hedder dendanskebrumbasse@gmail.com. Det er min gmail, og den må du gerne kontakte mig på eller skrive til. Værsgo, Kevin. Sæt i gang. Jeg har så også fået en kommentar fra Coach Ingeberg, og han skriver følgende. Næh. Nå, jamen, så er det jo det. Og det var så, det blev så en usædvanlig kort video, den her. Jamen, så... Hvad kan jeg så fodre jer med? Jo, jeg har en idé. Jeg har noget til at lægge noget... Jeg har noget video til at lægge tilbage fra december måned, hvor jeg faktisk skulle over sammen med min datter og holde jul sammen med familien over på Sjælland. Og jeg tænker, det blev ikke til alverden, så det kan jeg faktisk godt vise jer. Og nu kan I så få at se, hvad det blev til. Værsgo. Det her, det er der, hvor vi tager afsted. Vi kører simpelthen. Ja. Yeah. Vi tager hjem fra nøgler og bla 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 og så videre, og så hopper vi ind i bilen. Kører, og så er vi derovre. Så går vi ind ad døren, og så skulle der være en masse familietamtam og en masse samvær og billeder og videoer og sådan noget fra familien og jul og hallo hallo. Det blev det så ikke til. Godt, så går vi igen. Ja, så er jeg faktisk på vej ned til Holst her. For Holst og jeg havde lavet en aftale om, at vi lige skulle stikke hovederne sammen. Og jeg tror bare først, det blev den 25. december, hvor vi stak hovederne sammen. Så der kører jeg ned til Holst. Og her der lander jeg faktisk i hans baghave, eller på hans matrikel, på hans adresse. Og der blev heller ikke filmet noget. Så det var også lidt... Det var, hvad det blev til december måned. Det var ikke alverdens, trods at førhen har jeg filmet, jeg ved ikke, hvor meget juletamtam derovre fra. Så det var en kort udgave af december måned jul. Yay. Jeg tænker så, at i den her weekend, der faktisk lige er passeret os, der har jeg faktisk været op i Nordjylland for at sige hej til en kammerat, jeg har deroppe, som... skulle bygge en væg, og så tænker jeg, ved du hvad, vi har jo arbejdet sammen op i Norge og lavet en masse væg før, så det tænkte jeg, det vil jeg egentlig gerne op og deltage i. Så jeg tager op til ham, og derop så bygger vi simpelthen en væg, og det har jeg lavet en timelap af. Så den får I også lige, den varer cirka et minut, halvanden måske. Og så tror jeg vist bare, det var det for den her video. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg står på vej ud af døren. Jeg skal op og hjælpe en kammerat. Så jeg vil tage en tur nordpå, og så vil jeg tage op til ham, og så hjælpe ham med det, han har gang i. Man hjælper jo venner og bekendte. Ikke sandt.
Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Det var den danske brumbasse. Min kanal. Hold den flyvende. Snablag. Den danske brumbasse. Gmail. Snab. Den danske brumbasse. Gmail. Snablag. Hvad er det lige, du sidder og siger, Brian? Ja, det ved jeg heller ikke. Det vil nu være blødder, sludder. Hej, hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Nej, det var lige der. Nej.